Okay, sådan der. Hej og velkommen til. I dag spiller jeg Arma 2 Free med en gæst. Leon. Yeah! Og ja, mit navn det er Morgenstjerne Gaming 99 over YouTube. Og over andre spil, Me the living der flame. er det Morgenstjerne 99, hvis I vil spille med mig og sådan. The Toto fan was killed. LOL! Er der en inde, der hedder det? LOL. Shit! Zombier! Ja, vi spiller Daisy. Ready for orders! Men altså, det er Arma 2 Free, så heri der hedder det ikke almindelig Daisy, det hedder bare... Heri der hedder det Dynamic Zombie Sandbox. Et eller andet med version, men jeg kan ikke huske det helt. Monster and you, please left to other server. I will play with my friend Robin. Jeg skriver lige, it's my server. So fuck off then. If Nå, men you hvis I synes folk er for lyd i spil, så lige link i kommentaren og... ja, og så kan han skrue Eller lidt link i på. kommentaren. What? Mener Jo, det er i kommentaren. I beskrivelsen, der er det der, hvor du skriver et link eller et eller andet, hvis du vil. Ja, du sagde i kommentarerne. Ja, jeg sagde link i kommentaren. Nå, nej. Det kan de selvfølgelig ikke sætte. Eller, det kan de godt, hvis de vil sætte et link der til deres... Nej, man kan ikke sætte link i kommentar. Nå, Det er kun i beskrivelsen. jeg løber for mit liv lige No, nu. I can't. Okay. But begging or killing me and my friend will resolve in ban. Okay, map, og så players, serverkontrol, her er den. Skal I se. Resign. Unite. Dogs. I can't. Sorry. Jeg kommer til at prikke mig i øjet. It's Det gjorde always on. But don't kill me and Monsterne Nej, så dør jeg. else. Fuck, hvor irriterende. Nå, Okay, jeg er i gang med at løbe. Jeg har en mega god... den har laser sight, den her gun. fedt nok. Wow, hvem er det? Ja, selvfølgelig så spawner jeg så... Hacks resolve in ban. Selvfølgelig så skal jeg spawne ved mest skodderens sted. Okay, hey, Toto fan, can you hear me? Good. Yeah, you may work together with me and me and my friend. We try to find each other, but have no luck. It's hard to try. Og hvis I synes, at der er noget, der er noget, hedder det, sådan... Altså noget i baggrunden, så må I lige sige til, fordi at... Eller hvis der er sådan... I found my gun in the truck. Hvis I synes, der er noget ekko over spillet, så er det rigtigt. Fordi at... Han Jeg sidder og sidder snakker over og snakker med en og ham sådan. der. Ja, jeg sidder også og snakker med ham der. I må lige bære over med det, eller så må I bare sige fuck mig. Ja. Vi er egentlig lidt ligeglade, om vi skal fuck dig eller et eller andet. Fordi, altså... Ja. De kommentarer, dem ser vi bare over og siger noget. Vi Ja. kan ikke gøre for det. Eller vi... Netzone. Where are you? Toto? Hvad? Ja.
Oh, there you are. There you are. Hi. Hi. Okay. Okay. Han har skrevet, hvor vi skal hen. Ja, jeg sætter et waypoint. Jeg kalder det for here. Inde på mappet har jeg sat et waypoint nu. Det er ude ved søen næsten. Where are you at now? Where are you at now? I just set a I just waypoint and then you're gone. I put a waypoint and then you're gone. Then you're gone. Oh, there you are. Oh, done. Just follow. Just follow. I put a waypoint. I put a waypoint called here. Called here. Er du der stadig, Alex? Ja, jeg kan bare ikke se det. Okay. Det er ude ved det der Nis et eller andet. Det hedder... Må jeg ikke lige komme ned til en storby og så få fat i en bil eller noget? Jo. Men jeg har sat et waypoint kaldt for her. Altså H-E-R-E. Ja. Jeg kan ikke se det. Ja. Det er en by, der hedder N-I-Z-H-N-O-V-E. Ja, det er bare... Når det er admin, så plejer man ellers godt kunne se waypointet, hvis man sætter det. Okay, Toto, we split up, but we'll just meet at the city. Oh, wait, no, I can see you. No, I can see you. I think we're at the city now. Are we? Are we? No, we're close. We're not there yet, but we're close. But we're close. Når jeg folk kan se, hvem der er inde, så kan du trykke I og holde inde. Oh yeah, we need to search this little town for weapons and supplies, because we need some. So we'll just check the town and hope we'll find some supplies. Jeg er i gang med at søge efter en bil. Så, og YouTube i må undskylde, hvis det er bare sådan noget klytfarve. Ja, det er det. Det er serveren og det, der gør det. Men det er vi også sådan pænt ligeglade med. Wait, don't take the car yet. Don't take the car yet. Oh, you're searching it. Okay. I'll search too. Looks like there is a gun. I'll take the gun, and you'll just take the gun I had if you want. Okay, I got this gun, and I'm gonna go in there. Okay. Just sit in. Just sit in. Enter the car. Enter the car. Where are you? Where are you? Back here then. Here then. I'm just gonna drive. That's faster. Sorry if I get to run you over, but I'm just trying to get to the city fast. So. I was just about to run you over. Look out or jump in the car. It's very fucked up. Oh yeah, it can be some supplies in there. Let's check. Hvor er I henne? Vi vil tæt på den der bil der. Oh wait, we take this car. There can be more in this car. We'll take this. Jump in. Hello. Jump in. Hvad var det for en by, hvor bare ved? N-I-Z-H-N-O-V-E. Det er tæt på sådan en sø. Ja. Altså sådan Hello. Jump in the car, please. Hvad var det du sagde den hed?
Hvad var det, du sagde, den hed? Den hed Nizhhnove. Nej, det er et Y. Det er et Y. Nizhnoye. Men jeg er i gang med at køre lidt ud på byen, fordi jeg gider bare ikke vente her. De stod langt væk. Jeg fandt den. I found another car. Let's see if there's some things in here. Oh, der er en fucking god gun her. Den sniper. Sådan noget ammunition. No motorbikes. No motorbikes. No. They make more sound than a car. We need to take a car. You can drive if you want. I'll jump in the side over here. Jeg fandt en bil. Jeg er på vej ned til jer. Bliv ved byen, okay? Hey, Toto, we need to be in. We need to keep being in this car because no, not in this car, in the village, because we need to wait on my friend. He's coming too. Jeg kører noget med 37-36 km i timen. Godt. Jeg har en sniper. I don't care. I don't care. I love it. Backspace, you shot. I don't care. Jeg kan høre en kirkeklokke. Det så du vist ikke til på, jeg ved det ikke. Nej, jeg er nede ved en anden storby. What the fuck are you doing? Wait, we need to check. Here. Der er en Galil her. There is a Galil. There's a Galil also. Okay, but please stop honking the horn because it attracts zombies. But come over here. We'll take this car in some time because I saw a car where there is 4 seats and then my friend can come in the car as well. So just follow. Then we'll both jump out of our cars. That gets to the point. What are you doing? Fuck, I'm stuck. I am stuck. Så der har jeg mistet et dæk. There, I got out finally. Okay, follow. Så må jeg bare tage den anden bil, jeg fandt. The car is in this. Oh, there it is. I found it. Okay, follow. I'll sit in the back. Okay, I'm in the back seat. You can drive, and my friend sits next to you. Oh wait, I'll get out of the car and I'll sit in the back, and you'll just drive, and my friend will sit next to you. When we find him. Waiting. Jeg er på vej. Hello, Toto.
There is no guns There is in no it. guns in it. I checked already. Why? Why do I need to get out? Get out. And where did you And get where a did you hand get a pistol? hand You pistol? have You hacks. have hacks. You never start You never with a start pistol. with a pistol. Only if you have Only hacks. you have- And I do not tolerate hacks. I have an idea. Wait, I'll check what my sniper is. My sniper is an M40A3. 3. Come on, sit in the car. Sit in the car. Leon, Yeah. I heard No, jump in the No, car. jump in the There car. can There be can be four in this four in car, this and my car, friend and my needs to friend get with needs us to when get with us when we find when him, we find him. and And then he can drive he with can us drive here. with us here. Eller So jeg I'll sit. I'll just sit next to you, and he will sit. prøver at sætte. He'll sit in the back seat, and you'll drive. Okay. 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 Fine. Wait. I'll go in the back and see if you can. You hack! Er du klar over, hvor langt der er op til dig? You used hack. No, there's not 6 seats in this truck. I'm looking and there's nothing. And you used hack to get the car over here. It wasn't here before. TOW. What is that? Wow! What the hell just happened? What did that do? What did it do? Hvordan tjekker man truck? Yeah, I'm coming now. Yeah, but what does that do? What the fuck? Hey. Up there. I can drive? What? Nå. Jeg har fundet en lastbil nu. Og er den stadig rød, så du stadig optager? Ja. Okay, godt. But wait, a civilian doesn't start with
With camouflage on. Camouflage Why on. did I Why just did I die? die? I'll kick I'll you. kick you. No, I'm going to ban you. It says that I was killed by friendly fire. By you. By you. So see ya. See ya. Total ban. Ban. Hey, var du lige der? Hvad? Hvor er du henne? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, Er du uden for byen? hvordan kan Toto-fan stadig være inde? Jeg har lige bandet ham. Jeg er ikke inde i byen længere. Hej. Hi. Hey, Toby, Hey, Toby, I'll explain some rules to you. To you. Don't kill me and my friend, friend. or else Ban. ban. Hvor er du henne lige nu? Hvilken by? Jeg var hen der, hvor han sagde, at jeg kunne gå hen. Ved et andet waypoint. Åh. Nå, nej, vi er nødt til at gøre det tæt ved mig. Der er en by her. Set a waypoint. Der. Den hedder CHERNOGORSK. Der har jeg også sat et waypoint, der hedder det. Okay, jeg er på vej hen til det waypoint, så. Står der here? Nej. Det var det gamle. Og Jeg har sat et waypoint, der hedder CHERNOGORSK. hvor Over er det ved en by, henne? der hedder det. Over ved en by, der også hedder det. Jamen, hvor er det tæt på en sø eller sådan noget? Det kan man godt sige. Jamen, er det tæt på søen? I bunden, og det er tæt på en lille sø. Betjent Leon og den Daisy-serveren. Okay. Kommer jeg bare lige som betjent Mikkel. Hvad fanden har stillet det der? Øj. Det var der, jeg startede. Der hvor jeg er på waypoint. Ja. Lol. Men det var fordi jeg døde på grund af ham der, den irriterende Toto-fan. Jeg kommer hen til dig. Ja, jeg er på vej derhen. Jeg løber, fordi at jeg ikke kan gå. Nej, jeg kan ikke køre. Startede helt uden skov. LOL. Det er noget mærkeligt. Hvad? Jeg har sådan en lille lomme, hvor der er magasiner i til pistol. Så har jeg en lomme, hvor der er en pistol i. Hvorfor må jeg ikke bruge den pistol? Hvem døde du af? Det ved jeg ikke. Hvordan fanden kan der være 4 inde? Ja, det ved jeg heller ikke. Vi har bandet den ene, og der er 3. Og der må kun være 3 inden. Toto-fan, ham bandede jeg. Og Toby, han er lige kommet ind. Øj, hvor er det klasse. Hvad? Spawner er så fucking tæt på. Lol. Hvor er du henne? Jeg er på vej derhen. Jeg løber hen over en slags mark. Så Hvor vent der der. er sådan en lille bitte hus. Hvad fanden, der er sådan en lille bitte... der er en lille bitte landsby her. Ude ved den der mark. Ja, jeg ved godt, hvor det er. Bare bliv der. Ja, jeg løber bare rundt i landsbyen. Det var der, hvor jeg fandt den første bil. Ja, der er også en bil her. Klassisk.
Du siger, det er også der, hvor jeg fandt den første bil. Så siger jeg, ja, der er også en bil her. Og gear. Okay, der er ingenting i den her bil her. Men det er da en bil. Tjek lige, om der er en militærbil i den her by. Hvis der er det, så kan vi nemlig finde våben i den. Der ligger en AK! AKM! Sådan der. Jeg har lige fået mig selv en AK. Ja, Ja, jeg har lige fået en AK-gun. Det kan være, der er et eller andet i den her. What? Jeg kan køre en fiskebåd. seriøst. Hvordan giver det mening? Hvad? Er du hen med sådan en er det sådan hen med sådan en slags markvej? Ja. Og så er jeg ved sådan en fiskebåd. Hvordan kan man køre en fiskebåd? Spørg mig ikke. Men der er også en bil her, og jeg leder efter en militærbil i den her by her. Hvis der er det, så er der nærmest altid et våben i. Det er kun, hvis man er meget uheldig, der ikke er. Så må jeg være meget uheldig. Er der ikke sådan også nogle militærtrucker og sådan noget? Hvad? Jeg fandt en militærtruk, der var intet i. Men altså byen, det... Altså, er du henne ved byen? Altså den der, som jeg talte om. Ja. Altså den der CHERN. Nej, jeg er henne ved den der lille landsby, du taler om. Altså den her. Jeg sætter lige waypoint, der kaldes her. Mener du den? Nå, der. Ja. Så er vi et helt andet sted. Så løber jeg derhen. Bliv der. Ja, jeg bliver stadig i byen. Jeg prøver bare på at finde en truck i den her bil. Militærtruck! Militærtruck! Okay, så skal jeg... Gear. Jeg kan bare ikke se en... Der er en MP5 her. Der er en MP5 her. Ja, lad være med at tage den så. Ja, jeg tager MP5'en, og så kan du få min AK. Den er alligevel også stærkere AK. Okay. Jeg løber henover. Jeg løber igennem skoven. Det gjorde jeg også. Kom om lidt. Måske YouTube, hvis I ikke kan se noget. Jeg kan heller ikke se noget lige nu. Nå, jeg tror vi stopper optagelsen nu, så vi ses YouTube. Hey.